Skat, du husker nok Mr. Dawson. Dawson? For bløffende. Du er næsten gået på en gentleman. Næsten. Utroligt. Fortæl os om den tredje klasse. Jeg hører, den er udmærket indrettet. Ja, det er det bedste. Næsten ingen rolle. Herre Dawson er på besøg fra 3. klasse. Jeg giver det, hvis du lovede i aften. Er de alle sammen tvær? Ja, begynd udefra at gå ind efter. Og hvor præcis bor de så, Mr. Dawson? Lige nu er min adresse nærmest tak til alle. Derefter sætter jeg min lid til Gud. Og hvorfor tager penge til at rejse for? Jeg arbejder mig fra sted til sted på fragtvandrene og den slags. Vandbillet til Titanic, men kan vi holde den på? Det er lige nede af spil. Men der er ikke lykkes noget, ikke? Og du finder sådan en rodløs tilværelse tiltrækkende? Ja, fru. Jeg har alt været på med mig. Der er luft i lungerne, og jeg har haft dagen og vejen. Jeg havde skal vågne, uden at vide, hvor jeg vil havne, hvem vil møde, eller hvad der vil ske. Forleden så under en bro, men nu er min verdens praktiske skib sammen med fine mennesker. Videre end hjemme, og jeg agter ikke at spille dem. Jeg har en tæt liste, der kom. Jeg klarer det. Smukt udtrykt. For oplevelse. Et glas konjak, mine herrer. Nu går de afsides for at lykke til hinanden for at være magtens lærer. Kom med lige ned, Mr. Dawson. I bliver vel ikke her hos kvinderne? Nej. Jeg må tilbage. Det vil også være det bedste. For retten og politik interesserer dem lidt. Så pænt at man kommer. Du hørte det godt, mor Jack. Ja, Rose. Jeg er tilbage og roser med andre slaver. Få en oplevelse. Mød mig på dækket. Tak til mig. Jeg tror, jeg går i kahyt. Thank you.
Kom ikke ind til mig endda. Jeg er træt. Hvad skal du træde dig til bare uden tvivl udmattende? Du lød til bedemænd af en tjenerfløftet. Typisk dig. Sådan opfører du dig aldrig igen. Forstår du det? Jeg er din værkfører, du kan kysse rundt med. Jeg er din forlovet. Min forlovet? Min forlovet? Ja, du er. Og min hustru. Min hustru er gammel og endnu ikke er navn, så du har at respektere mig. Du skal respektere mig. Så min hustru skal. Jeg vil ikke gøre så rigtig igen. Er det på nogen måde uklar? Nej. Fint. Du må komme undskyld. I thought it was so, but then
så er der afløftningssalg. Aftens nye restaurant er virkelig fortændt. Det lyder dejligt, Møller. Jeg er så sulten. Hvad har de ellers med? Jeg er ked af at bringe det på banen igen, søg. Men jeg må forbi rettetøjen og fisk. Det var her til ro. Der er endnu en ismelding. Så, fra hvem? Californien, søg. De melder om is på 42 grader, 63 nord i bredde. Og 49 grader, is fra vest i længde. Det modsætter smelting kl. 18. Søg. Det er det område, vi befinder os i om 3-4 timer salas. Godt. Fli, jeg vil søg. Sørg for, at vandtemperaturen bliver målt med det samme. Jeg vil søg. Så må du se, om det kan bruge det, du hører. Det er ikke et spørgsmål om at bruge det, mig søg. Jeg mener bare... Det er tvivl om din dømmekraft. Det er det, jeg hensøger til. Jeg har sejlet det her roligt tilstrækkelig mange gange, til at vide, hvordan det skal gøres. Så er vandtemperaturen blevet målt, søg. Godt, Fli. Hvad siger den så? 3,9 grader Celsius, søg. Stephen Murdoch. Hvor mange grader tror du, at gisten bliver værd? Rorgænger! Jamen så! Hold kursen! Jamen! Jeg går til gisten. Tjek ferskvandsforsyningen. Vi har muligvis en risiko for temperatur under frysepunktet. Sir, Simon Møller, vi får flere indsmeldinger ind. Hvornår har de modtaget dette? Lige nu, sir. Glimmerne, Brian. For guds skyld, kom med opgået. Vi sagde, at vi lavede is på 42 grader, 25 grader nordlig bredde og 40 grader, 30 grader vestlig længde.
Rorgen. Professor. Jeg siger kilometer. 21.42. Så er vi fremme ved isbæltet om cirka 2 timer. Fleet. Professor. Jeg skal bruge en temperaturbølge. Vi er sammen. Jamen til. Right. De her Philips holder ørerne klistret til den skide telegraf. Er vi forstået? Jamen til. Og Rorgen. Jamen til. Hvis de som også tænker på os lidt begreb om rådet, så kan man roen af dem. Er I med? Jamen til. Temperaturen er lige under frysepunktet, sir. Mine herrer, vi sejler isfyldt farvand. Halv kraft frem! Halv kraft frem! Flit! Jeg vil have dem ud i stævnen nu, og bliver for is. Afgang! Har de nogensinde set et isbjørn? Nej, sir. Jeg har ikke. Det er nogle djævle. De ligger så små og skyldige ud, men under vandoverfladen gemmer de deres store hestlige krop. Er de klar over, at kun én tiendedel af et isbjørn er over vandoverfladen? Nej, sir. Det er sjældent. Hvilket herligt måltid. Hvorfor sejler vi så langsomt, Møller? Vi er i isfyldt farvand. Temperaturen er under frysepunktet. Mørket er faldet på, sir. Siden hvornår er det blevet mørke i rad, Møller? Har I sendt en matros ud i stævnen? Selvfølgelig, sir. Var der noget galt med hans øjne, hvis han er på sted? Nej, sir. Har de selv set nogen isbjørn inden for de seneste par timer? Nej, sir. Fuld kraft frem! Fuld kraft frem! Vi skal til New York inden søndag morgen. Kaptajn Smith, sir. Et øjeblik, Brad. Du med Møller. De ved, hvad de har gjort. Ikke sandt? Det ved, sir. Godt. Så vil jeg trække mig tilbage og få mig en god masse søvn. Værsgo, Brad. Så kan de henvende dem til styrmand Møller. Vi får flere ismelder ind, sir. Tak skal du have, Brad. Gud vær med os.
34 sekunder. Snart jeg får vidsthed for skaden, sejler vi videre. Jeg har hørt, at vi sejlede på Isbjerg. Det er korrekt, Mr. Andrews. Jeg vil have med rundt og se de skaderne. Selvfølgelig. Jeg er klar. Godt, så er vi gået. Næste afdeling. Ja, tag ikke synlig for de næste par timer. Sø,
Vi må afsende nødtelegrammer hurtigst muligt. Det sørger de, Møf. Det sørger de for, Møller. Flip, jeg ved ikke, sørg for, at redningsbøden bliver gjort klar. Og sørg for, at der bliver din redningsliste ud til alle. Og frem for alt, bevar roen. Vi skal for enhver pris undgå, at der opstår panik. Forstået? Jeg ved ikke, hold gang i strømmaskinerne! Hold gang i strømmaskinerne! Min herre, action! Styr på et isbjerg. Forsøg dig formodentlig om et par timer. Er det klar? Jeg vil søge. Her er vores position. Anmod alle skibe i nærheden med størrelse. Det haster. SOS, SOS. Her er Titanic. Kolliderer med et isbjerg på 41 grader, 46 streger nordlig bredde. 50 grader, 14 streger vestlig længde. Vi synker. Kom hurtigt. SOS, SOS. Her er Titanic. Kolliderer med et isbjerg på 41 grader, 46 streger nordlig bredde. 50 grader, 14 streger vestlig længde. Vi synker, kom hurtigt. Jeg har en, der svarer. Her er det Padia. Vi ændrer kurs på kongen fuld fart. Hvad er hans position? 5-6 timer salat syd herfor, Sø. Jeg er bange for, at jeg ikke kan nå det. Bliv med at sende, for der er andre skibe nær. Jeg vil, Sø. SOS, SOS. Her er Titanic.
VM-hånd. Hun har speciale effekterne, som har stået for læreren. Jeg håber, I har nydt turen med Titanic og fået et indblik i, hvordan livet var ombord på båden. Nu er det sådan, at I skal ud og have en bid mad, og jeg skal bede eleverne om at blive herinde i salen. Og så skal jeg give mikrofonen til. Ja, nu er eleverne fået en hånd, så nu synes jeg også, at lærerne skal have en hånd, for de har skrevet et stort stykke arbejde. Og sådan kunne vi blive ved. I skal ud og have en pause, kære elever, men husk, ja, I skal blive herinde. I andre skal ud og spise.